Det er specielt medlemsforslag om fælles nordisk indsats mod ungdomsarbejdsløshed, der har fanget min opmærksomhed. Det er jo sådan, at der fra de ikke-nordiske lande er en masse billig arbejdskraft, som også kommer og arbejder i de nordiske lande, som så desværre resulterer i, at de overtager de unges kommende arbejdsplads. Og det har jeg synes har været meget spændende at lytte til. Og de har lige godkendt det faktisk ind i salen, at der skal være en fælles indsats mod ungdomsarbejdsløshed. Hvordan vil du arbejde videre med det hjemme i Grønland? Jamen, det giver jo en masse perspektiver i, at vi selv om 20 år, hvad er det for nogle arbejdspladser, vi har, og hvad er det for nogle områder, som vi skal have dækket med vores egen lokale arbejdskraft, sådan så vi ikke får en, som det bliver kaldt, en social dumping i vores land også. Det har været en spændende uge her i Nordisk Råd, hvor jeg blandt andet er kommet i kulturuddannelsesudvalget. Og det, der er sket, det er, at vi har behandlet nogle punkter, blandt andet børnelitteraturpris, som man har foreslået skulle oprettes, men der har været sådan rimelig meget uenighed om det er hensigtsmæssigt at benytte de her midler til en ny pris, fordi man har allerede en litteraturpris, og for det andet, så følger der jo midler med. Det er sådan, at man bruger 1,2 millioner på området litteraturprisen. Og ud af de 1,2 millioner, så bruges 600.000 til bedømmelsesudvalget, altså dem, der skal bedømme det. Så der har været sådan meget snakken om det er hensigtsmæssigt, eller om det er en hensigtsmæssig måde at bruge de her midler på. Det endte med, det var, at punktet blev udskudt, fordi man ikke kunne nå til enighed, og det er fint nok, så tager vi den til næste møde. Det punkt, der har været med One Health, der hedder multiresistens hos mennesker og dyr, det synes jeg også har været rigtig, rigtig spændende, fordi det viser jo, at der er 60% af infektionerne, der kommer fra dyrene i hele Norden. 60% af alle infektioner kommer fra dyrene. Det er altså rigtig høje tal, og selvom at de her i Norden ligesom også forhåbentlig har været rigtig gode til at lave nogle initiativer og tiltag mod denne resistens. Multiresistens er det stadigvæk højt, og det bliver faktisk nogle steder sammenlignet med den sorte død. Så det har været rigtig, rigtig spændende at følge med i, fordi for eksempel er det jo de her fiskefarmer, hvor man bruger meget antibiotika. Og det er også nogle af de ting, som jeg synes i det langsigtede perspektiv er nogle af de områder, vi også er nødt til at kigge på, hvordan vi kan begrænse den mængde af multiresistent følgevirkninger hos mennesker, i og med, at vi får de fleste fødevarer med mere fra Norden. Hvordan vi kan være ops på, at vi ikke bliver en del af det her kæmpe problem, som det jo er.